velkommen til her hos mig, strikker og lejlighedsvis hækler. Mit navn er Marianne. Jeg tænkte, at vi lige skulle snakke lidt sammen her i dag. Det er søndag, og det ser lidt mushy ud udenfor, og der er et eller andet, der rumler. Jeg ved ikke, om det er tordenvejr, der er på vej, men jeg tænker, det tager vi, som det kommer. Indtil videre har jeg ikke hørt noget fra fjernvarmen. Jeg havde faktisk optaget det her afsnit i går, da jeg kom hjem fra arbejdet ude på terrassen, men fjernvarmen blev ved med at køre forbi i deres små gule buggybiler, og ja, jeg kunne ikke høre, hvad jeg selv tænkte, og I ville heller ikke kunne have hørt, hvad jeg sagde. Så jeg tænkte, okay, det er der så ikke noget at gøre ved. Det var en halv time af mit liv, der ikke kommer tilbage, som jeg må smide i skraldespanden. Så nu prøver jeg igen. Jeg håber, at jeg har forholdsvis stille og roligt i dag. Jeg er i hvert fald alene hjemme, så der burde ikke være nogen, der går rundt her i huset og larmer. Men vi får se. I hvert fald tak fordi, at du kigger ind. Jeg håber, at du har lyst til at høre lidt om snak, og høre lidt snak om strik, og hvad der ellers er sket i mit strikkeliv siden sidst. Hvad skal vi snakke om i dag? Ja, garn og strik selvfølgelig. Og vi skal have trukket en vinder af den her taske med garn fra Uldne Lykkepiller. Det var den, der satte gang i sidst, hvor man skulle skrive spybrud. Det er der rigtig mange, der har gjort. Det synes jeg er hyggeligt. Tak for det. Og vi skal også have sat en ny giveaway i gang. Jeg har fundet noget garn fra et yarn og en taske, ligesom denne her, syet i Liberty stof. Den hedder, hvad hedder det, stoffet, mener jeg hedder Garden Party. Så derfor så har jeg fundet garnet fra et yarn, som der hedder Festlig. Så tænker jeg, så kan de passe sammen. Jeg skal nok vise det noget mere, når vi kommer tæt på, at det er tid til at sætte gang i den. Og jeg skal selvfølgelig nok også sige til hende, at det er tid til at trække en vinder af denne her. Hvor skal jeg sætte den hen? Jeg kan sætte den her hen. Sidste gang, der kom jeg jo i gang med at strikke den her bluse, hvor jeg var inspireret af ideen for Love Note, med et blondestykke hen over bærestykket, ikke for langt ned mod patterne, og ikke så stort som Love Note. Og jeg er ikke kommet andet end 2-3 pinde længere, fordi jeg jo kom i den der garnkrise, at jeg ikke lige vidste, hvad jeg skulle. Men jeg tror, at jeg har besluttet mig for, at hvis jeg kommer på Fiberfolk i Roskilde, der er det den 16. og 17. august, og Ladybug er der, så vil jeg se, om hun har sådan et sokgarn her med glitter. Og hvis ikke hun har det, så kan det være, at jeg kan bestille det på hjemmesiden. Jeg har ikke været inde og kigge. Men hvis jeg kommer på Fiberfolk, så kigger jeg i hvert fald lige hos Ladybug og ser, om jeg kan finde et nøgle, så jeg kan få strikket den her færdig. Lige nu ligger den lidt flad, fordi at jeg lige tabte pusten, da jeg fandt ud af, at det faktisk var 2 helt forskellige slags garner. Den ene er en silke merino, og den anden er jo en sok med glitter. Jeg tror, jeg helst bare vil gå med, at det er sok med glitter, at jeg ligesom strikker den bluse i. Og det er jo meningen, at den skal blokkes pænt meget og blive sådan en løs bluse, som man kan holde ud og holde på. Holde ud og have på, når man har det som mig, er i overgangsalderen og har de værste hedeture, der bare kommer sådan der hele tiden. Jeg har taget min hyggebluse på, strikket i drop safran. Det er den, hvor jeg har lavet en vejledning til den, og der er sørme en, der er blevet færdig med en bluse, og jeg har fået lov til at sætte billedet ind her. Den er bare blevet rigtig fin. Det er helt vildt, at der er nogen, der kan finde ud af at strikke en bluse ud fra den vejledning, jeg har lavet. Du kan stadigvæk også få de vejledninger, jeg har lavet. Det er bare at sende en mail til mig, så sender jeg den retur til dig. Sidste gang, der sad jeg også og fandt garn til et par strømper. Jeg har sådan en taske her, hvor jeg har alle mine rester af Lonely Sock Lady ting. Eller ikke alle mine rester, men de der, hvor det sådan er hele store fede, hvor jeg har taget noget af min næfed og sådan noget. Så jeg skal lige finde det. Det var denne her. Jeg sad og viste den, og jeg havde en lille lyserød mini fra en Lonely Sock Lady julekalender også. Og det her er jo et næfed fra Lone af. Og der vil jeg gerne strikke nogle strømper i de mønstre, som jeg også har lavet en vejledning til. Jeg er jo nået dertil, hvor det er, at jeg har lavet
3 vejledninger på med mit mønster. Det er jo ikke mig, der har fundet på det her, men jeg har fundet på at sætte det ind forskellige steder. Den første, der bare hedder hyggestrømper, og den her, der hedder hyggestrømper volume 2. Her er det fordi, at der er 2 af dem her, og så er der en bagpå. Her er der kun en foran og rib på resten af strømpen. Og så har jeg jo lavet en, der hedder hyggestrømpe volume 3. Det er denne her, og det var så den, jeg strikkede, hvor jeg fandt garn til det sidst i det der næfede og julekalendergarnet. Denne her, der er kommet græs på, jeg har haft dem på. Den her, der er der også 2 foran, og så er der også 2 mønstre bagpå. Og så er der stadigvæk en ribsektion her. Så det er den sidste nye opskrift, jeg har lavet. Eller det vil sige, jeg har faktisk også lavet hyggestrømper volume 4. Og den skal jeg have strikket til her til august, hvor det er, at jeg skal i gang med at strikke lånestriber igen. Men ja, der gik lige strømper i den. Det kan jo godt være, at du sidder og tænker, jeg synes strømper er kedelige, jeg gider ikke strømper, jeg kan ikke finde ud af strømper. Men nu er det jo sådan, at for eksempel her, Knit by Heart, Marianne, hun har også en YouTube-kanal, og hun har en Instagram-profil. Du kender hende sikkert også, fordi at hun har haft en netbutik, hvor hun sælger garn. Det er hun stoppet med. Jeg ved ikke, om der stadigvæk kører en lille smule opførsudsalg inden endnu, eller om det stoppede i går. Der holdt hun noget hjemme i sin have. Men hun har i hvert fald sat en sommerstrømpe samstrik sammen 2025. Gå ind og kigge ind på hendes profil og se, hvad det kræver. Men hvis det er, at du tænker, jeg kan ikke finde ud af at strikke strømper, og så videre, så har Marianne simpelthen gjort det så nemt, at hun har lagt en masse små videoer inde på hendes YouTube-kanal, hvor hun fortæller og viser, hvordan man laver de forskellige ting. Trillegarn har også lavet nogle rigtig gode hjælpevideoer til at komme i gang med at strikke strømper, og Karin fra Strikker Romantik har også lavet nogle rigtig, rigtig gode vejledninger til, hvordan at man strikker strømper. Og så jeg vil helt klart anbefale dig, hvis det er, at du vil, selvom du tænker, sokker er kedeligt, jeg vil bare sige, de er vanedannende, når først man kommer i gang. Det er et skønt lille projekt at bare sidde med, og hvis man har hedetur, så er det ikke så varmt at sidde med. Og jeg har det sådan, selvom jeg har hedetur, så har jeg frosset om tæerne. Så jeg bruger stadigvæk mine uldstrømper, og synes, at det er rigtig fedt. Men ja, der er hjælp at hente på YouTube, hvis det er, at du godt kunne tænke dig at lære at strikke strømper. Og jeg synes jo, at man skal give sig selv den gave at lære at strikke strømper, hvis ikke man kan. Fordi jeg synes, det er meget, meget givende, og jeg giver jo de fleste af mine strømper væk, og folk bliver simpelthen så glade, når de får et par strikkede strømper. Og jeg har ikke mødt nogen endnu, der ikke har bedt om flere og spurgt, hvis det var næste gang, jeg havde nogle strømper, jeg ville af med, om ikke godt de kunne få lov til at få dem. Og jeg synes jo, det er dejligt at strikke strømper til andre. Det er helt fint for mig. Jeg har mange strømper inde i mine skuffer. Det må jeg bare sige. Men ja, som sagt, har jeg lavet vejledninger på dem alle sammen. Af dem, du kan se her. Og det er helt gratis. Altså, det er bare, jeg synes, det er hyggeligt. Og jeg synes, det er hyggeligt at se, at der er nogen, der strikker mine strømper. Der er også en mere, der har strikket en strømpe siden sidst, som jeg får lov til at sende ind og vise her. Så det gør jeg selvfølgelig. Jeg synes bare, at det er skide hyggeligt. Men jeg skal jo have fundet det garn, som jeg skal strikke næste gang i. Så det tænker jeg, at du lige skal hjælpe mig med. Jeg tager lige min kasse her, og så kigger vi lige på det. Min lånekasse. Jeg har min næfede liggende øverst, dem jeg ikke har vundet op endnu. Den er også ret flot, den her, ikke? Og selvom jeg ikke er til brugen af den slags, så tænker jeg, altså, der kan blive nogle fede strømper ud af det her. Flere næfede. Hvis du så med forrige gang, der viste jeg vist også, at jeg skulle finde noget garn. Men den her gang, der har jeg lovet en, som der godt vil have nogle strømper i blå farve. Så det skal jeg lige se, hvad jeg har i blå farve. Hvad har jeg? Den her der er også brun i, så det skal det nok ikke være.
Den er også ret fed. Så det er mit udvalg af blå farver. Den der er nok den, der er mest sådan blå. Eller den der. Skal vi ikke tage den der? Det tror jeg. Og jeg synes, at den kontrast, der er med, er rigtig fin. Så den vil jeg ikke skifte ud. Ellers så har jeg det jo nogle gange med, hvis jeg synes, det er lidt kedeligt, at jeg så finder nogle af den julekalender, jeg købte for Lonely Single Lady for også i 23, tror jeg det var. Så kan jeg godt finde på at bruge sådan et julekalenderfed som kontrast, i stedet for at pifte lidt op. Det her kunne også se sejt ud sammen med det. Hvis det er, den lige skal piftes lidt. Den er selvfølgelig mere grøn, end den er blå, men den her, den er mere blå, end den er grøn. Og der er jo noget turkis i der, eller lysblå. Nej, jeg nøjes med at tage den her og bruge den kontrast, der hører til. Og så vil jeg strikke i mit nye mønster, hyggestrømper, volume 4. Når jeg sidste gang sad og sagde, at jeg kunne høre, at garnet faldt ud af mit garnskab, så er det det her skab, jeg taler om. Og der havde jeg ikke fået lukket lågerne, og det der af garnet ligger i plastikposer, og jeg havde sådan rodet lidt rundt i det og hævet ud, hvad jeg ligesom skulle bruge. Så ja, så var det altså nogle af de her poser, der lige synes, at de skulle tage en tur ned på gulvet. Men nu står jeg her og lige skal have fundet et nøglegarn til giveawayen. Når du ser starten, så har du sikkert set det. Men jeg har ikke fundet det endnu, så det skal jeg lige have fundet frem. Men ja, jeg tænkte, hvis ikke du har set med så længe, så har du ikke været en tur ind i mit garnskab. Så du skulle da lige se det. Alle mine guldklumper ligger her. Min nye dims til at have telefonen siddende, den er sådan lidt woggly, så jeg håber ikke, at I føler, at I gynger. Men jeg kan mærke, at min ryg ikke gider den måde, jeg sidder på. Nå, jeg må lige prøve at se, om jeg kan sidde ordentligt alligevel. Nu har der jo været alt det her juli. Jeg har set, at Strik med Ulise har lavet nogle små klip med juli. Og så, jeg har ikke lavet noget juli i år. Men jeg plejer jo at lave julekalender. Hvis du har set med herinde i lang tid, så ved du godt, at jeg laver julekalender i december måned. Hvis du ikke har set med, ja, så ved du det selvfølgelig ikke. Men jeg plejer at lave julekalender i december måned, og jeg synes, at det er hamrende hyggeligt. Det er også et kæmpe arbejde, men jeg synes, det er skide hyggeligt. Men det er jo kun hyggeligt, hvis det er, at dig, der sidder og kigger med, gider at lege med. Ellers er der jo ikke noget ved det, fordi jeg sætter jo altid nogle ting i gang. Og det tænkte jeg, at vi godt lige kunne tage en lille snak om, så det håber jeg, at du er med på. Fordi, som du måske, hvis du har set en shorts, jeg har lavet her, altså en lille video på YouTube, jeg kan lige sætte den ind her, der viste jeg, at jeg lavede nisserier ude i haven. Det er fordi, at jeg er simpelthen ved at gøre klar til min julekalender. Og det betyder også, at jeg får brug for nogle hjælpenisser. Og jeg tænker, et eller andet sted sidste år, der havde jeg faktisk tænkt, nej, jeg skal ikke lave julekalender mere, det tager alt for meget tid, og folk gider ikke, og så videre, og så videre. Men der var jo nogen, der gad, og det var jo rigtig hyggeligt. Så jeg laver det, fordi jeg synes, det er skide hyggeligt, og jeg håber, du vil være med. Og jeg håber virkelig, at du sidder derude og gerne vil lege med. Fordi jeg plejer jo at lave nogle samstrik, samme ting, vi skal gøre, sådan så det er, at man kan vinde noget, hvis man deltager i slutningen af december måned. Jeg plejer at have noget, der hedder nissedans, hvor det er, at man skal sende en video af, at man selv danser, som der varer minimum 30 sekunder, og maks 1 minut, hvor man filmer på den lange led. Det kommer der også til at være i år, men det kommer ikke til at være med dans, det kommer til at være med bevægelse. Jeg ved godt, at mange synes, det er meget grænseoverskridende at skulle danse og få sat en video ind her. Og jeg ved også, at mange synes, at jeg er åndssvag, at jeg gør det. Men jeg synes, det er så vigtigt, at os strikkere, som der bruger meget tid på at sidde på vores flade bagdel, kommer op og rører os og får noget motion ind i kroppen. Det er jo ingen hemmelighed, at jeg har været en del
del større, end jeg er i dag. Og det er jeg selvfølgelig blevet mindre af, fordi at jeg har fået lavet en gastric sleeve. Det vil sige, at jeg har fået fjernet 85% af min mave. Men jeg har kun tabt mig på grund af, at jeg har dyrket rigtig meget motion samtidig, og jeg har spist sundt. Jeg har så også fået nogle kommentarer her på det sidste, om ikke jeg har taget på, om ikke jeg er blevet lidt fed igen. Det kan man da godt kalde det. Jo, jeg har taget på siden det, jeg har været, hvor jeg var tyndest. Efter jeg havde tabt mig 50 kilo, der fandt jeg ud af, at det var 5 kilo for meget til, hvad jeg følte, der var tilpas i min krop. Så dem tog jeg sådan nogenlunde hurtigt på igen, og havde det rigtig godt med det. Sidste år, til november, der fik jeg en sprængt blindtarm, hvor det var, at de så også fandt en blodprop i min lever. Jeg har snakket om det før, og det her kommer ikke til at handle om sygdom. Det er slet ikke det. Det er bare lige for at sætte lidt kontekst ind i, hvordan tingene hænger sammen. Der var det som om, at nogen trak bundproppen ud af mig, og jeg ikke havde noget energi. Så siden november sidste år har jeg ikke lavet andet træning end 3 gange om ugen i loop. Og det er simpelthen ikke nok for min krop. Så ja, jeg har taget på her inden siden november. Og jeg har simpelthen bare ikke haft noget energi. Men nu har jeg sagt til mig selv, at lige meget hvor lidt energi jeg har, så skal jeg i gang med at træne. Så jeg træner det, der hedder Walk at Home. Jeg kan lægge et link ned i beskrivelsen til min yndlingsvideo. Det er 30 minutters gang hjemme i stuen. Jeg ved, at Lola fra Lola Strikkeunivers, hun bruger det også. Og jeg synes simpelthen, det er genialt. Og jeg føler nu, at jeg virkelig er ved at få min energi tilbage. Så der kommer en samdans, motion, strik. Nej, der kommer noget, hvor det er, at hvis man sender mig sådan en video, så vil man kunne vinde en strikketaske. Have mulighed for at vinde en strikketaske. Jeg plejer at trække lod 2. juledag eller 3. juledag. Der kommer også noget, der hedder lys i mørket. Det vil sige, at man optager noget lys af julebelysning ude i mørket. Og det skal også være minimum 30 sekunder og maks 1 minut. Og så vil man også, altså man skal kunne sende det til mig, og jeg så får man sender det til mig, og så får man en kode retur, som man skal sætte ind der 2. eller 3. juledag, hvor jeg trækker en vinder. Jeg håber, at det er til at forstå, og jeg håber ikke, at du er kørt helt ud. Og så kommer der selvfølgelig også noget samstrik. Og der har jeg tænkt mig, at det skal være noget strømpesamstrik, det skal være noget, hvad jeg strikker samstrik, og der skal være en gnome samstrik. Jeg har stadigvæk ikke fået strikket mig en gnome, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Men jeg ved jo også godt, at vi alle sammen har pissehamrende travlt i december måned, og har ikke tid til alt det shit. Også fordi, at jeg jo forlanger, at man skal gøre noget for at deltage i de giveaways, som jeg laver. Altså, du skal sende mig billeder, for at, at jeg har noget at vise i min julekalender, og også for ligesom, at man gør noget, så jeg kan mærke, at du er derude, at jeg ikke er alene om at lave det her. For jeg synes jo det her med strikkepot, at det gælder om fællesskab, og det gælder om, at vi ligesom er sammen med det her. Og når jeg laver de her ting, og du deltager, så kan jeg jo mærke, at du er der. Og det synes jeg bare er så fedt, fordi jeg kan ikke være ude i et strikkefællesskab og sidde og mødes med nogen og holde strikkecafé og sådan noget, for det kan jeg simpelthen ikke rumme indeni. Så det her er min lille strikkecafé sammen med dig, ligesom for eksempel også Charlotte Wernberg har strikkecafé med Charlotte. Altså, jeg kalder det, som jeg plejer. Man får ligesom at give en idé om, hvad det her er for mig med YouTube og pods og julekalender og alt sådan noget. Jeg tror, det bliver meget langt. Jeg skal nok prøve at korte det så meget af som muligt. Men det korte og det lange er, at det her er kun sjovt at se på og lave, hvis det er, at du deltager og gider at lave og gøre lidt effort og lave noget sammen. Alle os, som der ser med her. Giver det mening? Det håber jeg virkelig, det gør. Men jeg plejer jo så også at have nogle hjælpenisser, fordi jeg kan jo ikke strikke alt det op, som jeg gerne vil have og vise for, at jeg også kan give idéer til jer. Så jeg har brug for nogle hjælpenisser. Jeg har brug for ikke kun én, men jeg har brug for nogle strømpenisser.
Jeg har brug for nogle gnome-nisser. Ja. Så hvis det er, at du kunne tænke dig at være strømpenisse, så skriver du hashtag strømpenisse i en kommentar nedenunder. Du får garn og sådan en taske syet, eller denne her, i julestil. Du får det garn, du skal bruge, og en taske og opskrift af det, du skal strikke. Og jeg får brug for nogle gnome-nisser, hjælpenisser. Så hvis du gerne vil strikke en gnome, så skal du skrive hernede hashtag gnome-nisse ned i en kommentar. Og så finder vi ud af, hvordan vi gør det. Fordi jeg har ikke kunne finde nogen gratis opskrifter på gnomesene, men det må vi finde ud af, hvordan vi gør det. Ja. Og så tænker jeg, at det bliver på den måde, at lige så snart, at jeg har tænkt det klar, og jeg har fået udtrukket dem, som der gerne vil være nisser, som jeg håber, at der er nogen, der vil, så får jeg sendt det afsted, og de kan komme i gang med at lave det, de skal lave. Man skal sende mig 20 videoer. Man må godt sende billeder også, men jeg skal have 20 videoer af minimum 30 sekunder og maks 1 minut ad gangen. Maks 1 minut, det er fordi, at det er den måde, som man kan sende det på Instagram eller på Messenger eller mail, for ikke at den siger, at videoen er for stor. Og så jeg kan bruge det herinde. Jeg skal selvfølgelig også have en opstartvideo, hvor du fortæller lidt om dig selv. Og jeg skal også bede om en bevægelsesvideo. Når det er, at jeg har fundet jer, så skal jeg nok vise jer nogle videoer, som jeg har lavet, så I får en idé om, hvad det er, jeg ønsker fra jer. Det er ikke farligt. Og hvis I ser tilbage til julekalenderne, så kan I se, hvad andre har gjort af mine hjælpenisser. Og jeg synes simpelthen, det har været så stærkt. I har virkelig været dygtige, alle mine hjælpenisser, og jeg synes, det er pisse sejt. Så jeg håber, at der sidder nogle hjælpenisser derude, der har lyst til at lege med. Har du prøvet før, er du velkommen til at melde dig igen. Det er helt random, hvem der bliver trukket. Det sørger min den der sådan dims for at gøre. Jeg er bare glad, hvis der er nogen, der gider at være med. Og så håber jeg selvfølgelig også, at dig, der sidder og ser med, som der ikke vil være hjælpenisse, men har lyst til at være med i samstriksene til december. Der bliver den lille ting, at man må starte allerede i november eller oktober, hvornår du vil. Bare du husker at gemme et billede af dit opstartbillede med det garn, du har valgt, og lidt billeder, hvor det er, du ligesom kommer derhen af. Man skal være færdig med en strømpe senest den 24.12. for at man kan være med til at blive udtrukket 2. eller 3. juledag. Og det temaet er, at det skal være i julefarver. Og det er jo ikke sikkert, at det, der er julefarver for mig, er julefarver for dig. Ja, jeg håber, det gav mening, og jeg håber ikke, at det har skræmt nogen væk, at jeg snakker om jul allerede nu. Men det er fordi, at det betyder faktisk rigtig meget for mig, det her med julekalender, for jeg synes, det er skide hyggeligt. Men det betyder endnu mere for mig, at hvis der er nogen, der er med. Fordi hvis ikke I gider det, jamen så skriv, jeg gider virkelig ikke julekalender, lad være med det. Jamen så skriv det, så jeg ligesom kan opveje, om det er arbejdet værd, eller om jeg bare skal sige pyt i år. Det vil jeg blive ked af, men ja, jeg lader det være op til dig. Jeg tænker, skal vi ikke lige få trukket en vinder af denne her? Den kan jeg køre herover, og så kan vi lige få overstået det. Dig, som der har vundet, du skal jo som altid selv finde ud af, at du har vundet. Du skal sende mig penge til Dag. Det er 45 kroner. Det var det i hvert fald i går. Og jeg skal bruge dit fulde navn, din adresse, din mail og din mobilnummer. Og så bliver det sendt afsted til dig. Hvad er vi nået til? Jo, jeg viste jo sidst, at jeg havde købt noget garn, hvor jeg, som man nok ikke kan undgå at se, bliver jeg meget, meget overrasket over det garn, jeg har fået. Ikke at det, som jeg troede, det var. Men jeg har fået købt noget mere garn, som der er rigtigt, så det vil jeg lige sende en lille video ind af her. Jeg sad jo i sidste afsnit og viste, at jeg havde købt noget bomuldsgarn, hvor jeg jo nok så lidt underlig ud, fordi det var det helt forkerte bomuldsgarn. Det var nemlig det her, jeg skulle have haft.
Det skulle være Drops for You, men det skulle være det, der hed 9, og ikke det, der hed 7. Jeg har så fået noget mere hjem i den rigtige tykkelse. Jeg har købt denne her blå her. Jeg tror, den hedder Jeans blå eller sådan noget. Jeg tror ikke, der står noget her. Det er bare farve 115. Den har jeg købt lidt af. Og så har jeg købt i denne her, der hedder 116. Og jeg har købt i grå. Den hedder 103. Og jeg har købt i en lysere grå. Den hedder 102. Og jeg har købt en hvid. Den hedder 101. Og jeg har købt en del. Det kostede kun 8 kroner per nøgle. Det kunne jeg jo ikke lige stå for. Så jeg shoppede. Og det er da vist ikke lige en bomuldsgarn, det der. Så nu skal jeg jo bare beslutte, hvad jeg skal lave ud af det. Det løber... Hvad løber det? Det løber 125 meter per 50 gram. Så jeg burde kunne få et eller andet ud af det her. Og jeg talte jo sidst om, at jeg godt vil have noget stribet. Det er der ingen, der har kommenteret på, selvom alle jo, som i hvert fald har set mig længe, burde vide, at jeg hader striber. Men jeg har lyst til nogle blå striber, så jeg skal have besluttet mig for, hvad jeg skal have strikket. Men det er da fedt, ikke? Og så 8 kroner for et nøgle. Det er jo fundet. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig behageligt at have på, når strikket det er færdigt. Ja, jeg fik fat i det rigtige garn, og det var dejligt. Og jeg er blevet influeret, hedder det, af mine andre strik-podcast-kollegaer. Jeg skal lige se her. Jeg har opskriften et eller andet sted liggende her. Fordi jeg har simpelthen været inde og købe en opskrift, og hvis du har set med længe, så ved du godt, at opskrifter og mig, det er en by i Rusland. Det er sådan lidt hip som ham, om det går godt eller dårligt. Men jeg har strikket af denne her sådan, strikkedesigner, der har jeg strikket en cumulus. Det hedder det ikke, det hedder en cumulus. Jeg har strikket en Monday. Jeg har strikket en Stockholm sweater. Og nu er jeg så gået i gang med at strikke en Ida Tee. Hvem var den sidste, jeg så, der havde strikket den? Var det Charlotte Hårslev fra Hårslev Strik? Det tror jeg. Men lige en omgang mere. Dorte har også strikket den. Jeg mener også Charlotte Wernberg fra Charlotte Strikkecafé har strikket den. Men jeg synes bare, at den så fin ud, og den er jo stribet, og der er noget struktur i den. Jeg havde tænkt, Marianne, du bliver nødt til at prøve det. Og jeg har det jo stramt med striber, mildt sagt. Striber og retriller, det er et no-go for mig. Der er retriller, og der er striber. Så hvorfor? Jo, fordi at jeg skal udfordre mig selv. Der er også rund hals. Det er heller ikke det største hit hos mig. Og slet ikke hvor det er, man skal strikke frem og tilbage. Jo, det gør jeg også i kolummelhusen. Men ja, jeg tænkte, Marianne, nu tager du dig godt nok sammen, og så får du strikket denne her. Men jeg synes jo så, at de her striber, de er gabende kedelige. Nu er det nok også, fordi hun har valgt den gysligste farve. Men sådan er hun jo, fordi der er jo rigtig mange, der godt kan lide de der gyslige farver. Eller rettere sagt, de farver, som jeg synes er gyslige. Jeg er ikke til beige. Nej, det siger vel også lidt sig selv, ikke? Men jeg fik jo købt alt det der garn der, og jeg gik i gang med denne her farve, fordi det var den, jeg ligesom synes, lige talte til mig. I Drops for You. 9, ikke 7. 9, det vil sige, den er lige lidt tykkere.
Og denne her, den hedder farve 116. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder inde på Yarn Livings side, hvad selve farven hedder, men jeg synes, den er smuk. Så det tænkte, det skulle være min grundfarve. Da jeg så havde strikket det der øverste del, som man skal strikke herop og fået samlet den, så ville jeg jo godt have noget stribeværk i. Jeg kan ikke huske, hvordan hun gerne vil have striberne, men det har jeg ikke helt hørt efter, vel? Og så viste jeg fruen de forskellige farver, jeg havde, og den hun så synes, jeg skulle strikke som kontrast, det var denne her. Den hedder farve nummer 102. Den er sådan lidt lysgrå. Og det der er ved det her sådan, Drops for You, eller Drops Love You 9, det er, at det er sådan en lille smule meleret i det. Det kan man også godt se her. Så det var simpelthen fruen, der valgte, hvordan min bluse skulle se ud i farverne. Og jeg er faktisk nået pænt langt, fordi jeg har gjort det hver gang, at jeg har haft den mindste tid til at strikke. Mens det er, at jeg har været frisk i hovedet, hvor det ikke bare har været aften, hvor jeg skulle strikke strømper, der har jeg strikket på den. Så jeg er simpelthen nået hertil. Og der kan du godt se, at striberne er bestemt ikke det forløb, som fru Petit Knit har planlagt. Men udover det, så følger jeg faktisk opskriften sådan bob alt efter, hvad jeg tror, jeg kan finde ud af. Så jeg er simpelthen ved at strikke mig en stribet Ida 10, som der er lidt mere stribet, end hvad den er originalt. Og jeg har fået samlet halsen op og strikket den. Jeg har så ikke valgt, at den skal være strikket dobbelt. Jeg kan ikke se, hvorfor jeg skal have en dobbelt halskant i en, altså sådan en, hvor det er, at den er bukket ned og strikket sammen. Hvor det er, at det er i sommergarner. Altså jeg har det rimelig varmt i forvejen, så jeg skal ikke have et eller andet tyk, der sidder i halsen og så ja. Det er hertil, jeg har nået. Ærmerne, der ved jeg simpelthen ikke, om jeg gør sådan, så jeg følger det forløb, som jeg har lavet på kroppen, eller om jeg lader ærmerne leve deres eget liv. Jeg er nok mest til, at jeg bare lader ærmerne leve deres eget liv, fordi at jeg ikke er god til at være struktureret og gøre det samme igen og igen. Så ja. Altså jeg elsker farven. Jeg synes, den er totalt fed. Og jeg kan også godt leve med striberne, tror jeg. Det kan godt være, at jeg synes, at den her hvide stribe og blå stribe er blevet for kedelig. Fordi det var jo lige i starten, og jeg vidste ikke, hvordan jeg ville gøre det. Og så efterfølgende er jeg jo så begyndt at lave striberne mindre. Så hvis det er, at det kommer til at irritere mig for meget, så kan det være, at jeg laver sådan en hæklet, du ved, hvor man laver sådan en, hvor der kommer en hæklet stribe henover. Men jeg ved det ikke. Det kan også være, at jeg bare synes, det er fint, altså. At det ikke gør noget, den lige er lidt anderledes der, og striberne så bliver mindre ned efter. Mit bedste bud, og jeg kender mig selv, så vil jeg skide på det, og så siger jeg pyt, og så er det bare det, som det er. Men det er lige præcis det her stykke stof, som jeg rigtig godt kan lide. Det er lidt tykkere end safranen, men det er vævet på en anden måde, så det er lidt blødere end safranen. Og ja, altså det er jo bomuld, så der er jo ikke noget, der giver sig. Der er ikke noget, det er lidt hårdt at strikke i, men jeg ved, at når det er, at jeg kommer til at skal gå med den, så vil jeg elske den. Og jeg tror altså lidt, at jeg vil være ligeglad med, at der er huller i nede på min mave, og man kommer til at kunne se mit dilleskin. Det tror jeg sgu bare er det. Ja. Men det er simpelthen det, jeg har strikket aktivt på her siden sidst. Fordi at jeg er blevet influeret og tænkt, at nu skal du strikke efter en opskrift, og jeg synes, den var rigtig fin, den de havde lavet. Og så laver jeg jo bare mit eget twist på den, som jeg åbenbart fungerer bedst med at gøre. Og jeg orkede ikke at skulle ud og købe et eller andet dyrt garn. De her, de koster, jeg tror det er 8 kroner stykket på Yarn Living. De er jo altså fundet. Og jeg ved, at når den er vasket, så vil den være hård, men lige så snart jeg har haft den på en halv times tid, så er den blød og lækker igen. Så. Og jeg kan ånde i det her stof, og det er altså meget vigtigt, synes jeg. Hvad har jeg stående her af ting og sager? Jo, altså jeg vil jo gerne være med i Knit by Heart samstrik, så jeg strikker strømper. Jeg strikker
stadigvæk på mine stribestrømper her. Jeg tager sådan lidt af gangen. Men nu har jeg jo sådan valgt mere, så det har været, når jeg er træt, så strikker jeg strømper. Og så er jeg blevet færdig med denne her. Jeg kan lige sætte den på en strømpeblokker, tænker jeg. De er jo bare den, hvor jeg har taget mine lonerester og strikker sammen med næfet. Så det bliver det der. Jeg synes, det bliver fedt, og det er nogle gode strømper. Dejlige at have på. Og der er jeg nået sådan her på nummer 2. Så ja, det er det, som jeg hygger med at strikke på. Jeg har også strikket, et par pinde på det der det hedder foliosa sjal. Ja. Og så har jeg leget lidt med tanken om at lave et nyt sjal. Stadigvæk med Fairy Light mønstret, på, hvor det er, at man kan bruge sine julekalenderfarver. Så det leger jeg lidt med. Det kræver sådan ret meget af min tankevirksomhed. Som alle ved, jeg ikke har så meget af. Eller rettere sagt, jeg har rigtig meget tankevirksomhed, som gør, at jeg ikke altid lige kan koncentrere mig. Men ja. Har jeg været hele vejen rundt med det, jeg gerne vil sige? Det var også det, når nu jeg har sagt det hele i går, så kan det godt være lidt svært for mig at lige at finde ud af at sige det i dag. Jeg beklager. Jo, det tror jeg. Men vi skal da lige finde ud af, hvad vi skal gøre. Jeg vender mig lige om. Denne her, den skal vi jo have fundet ud af, hvad man skal skrive for, at man kan vinde den. Og det er en af de helt almindelige. Der er ikke noget strømpeindlæg her i den her. Det er bare med lomme her. Og lynlås. Og igen, tasker for mig skal man huske på, at lynlåsen det er ligesom en jeans lynlås, så man skal åbne den, for at man kan åbne den. Det lyder logisk, ikke? Men det er fordi, at der er sådan en, så man kan ikke bare, hvis man gør sådan der, så vil den ikke åbne, fordi der er en lås på lynlåsen, på glideren. Hvad har jeg sat i her? Der har jeg sat en lille stjerne. Så, og garnet White Yarn. Festlig hedder den. Det er strømpebasen. Jeg synes bare, at de passede rigtig godt sammen. Så hvis det er, at du kunne tænke dig at få fingrene i det her, så skal du skrive en kommentar, hvor det er, at du skriver sommerfest. Hashtag sommerfest, ligesom jeg skriver det hernede. Så, og som altid, du skal selv finde ud af, om du har vundet, når du kigger med næste gang. Jeg giver ikke direkte besked til dig. Og du skal selv betale portoen. Og hvis den bliver væk med Dao, så sender jeg dig ikke noget nyt. Men så får vi Dao til at betale dig portoen tilbage. Det er ikke sket meget, meget længe. 7, 9, 13. Så det håber vi heller ikke sker nu. Men i hvert fald, det her kan et sæt, du kan vinde næste gang, når jeg udkommer. Hvornår det er aldrig til at vide. Men som regel holder jeg mig inden for de der 11-12 dage. Så synes jeg, det er ved at være tid til, at jeg skal sidde her og ævle-bævle igen. Og ja, det her kommer lige til at handle lidt om jul og julekalender og fremtidsplaner. Men det er fordi, at jeg har det bedst i mit hoved, hvis det er, at jeg ved, hvad jeg skal gå og glæde mig til. Og hvad jeg skal lave klar til. Fordi når jeg holder julekalender, så plejer der jo også at være sådan nogle pop-up julegaver, man kan vinde. Og det synes jeg jo også er smadret hyggeligt. Og dem skal jeg jo købe ind til, hvis det er, at jeg skal lave julekalender. Så jeg håber, at der er nogen, der har lyst til at være hjælpenisse, og jeg håber, at I har lyst til at se med og strikke med. Den ene af de strømper, som der kommer til at skulle strikkes i julekalenderen, hvis det er, I vil have julekalender, så bliver det den gratis opskrift Color Palette Socks med julefarver. Jeg håber, I synes, det er en god idé, jeg har fået, og jeg håber, I vil lege med. Men hvis ikke I vil, så er det jo det. Men skriv det til mig. Og så vil jeg bare sige rigtig mange tak, fordi du så med. Håber, du ser med igen næste gang, at du ikke er blevet skræmt væk. Og så må vi se, om jeg får tid til at få strikket noget mere på min Ida Tee. Og hvor langt ind i august vi kommer. Om jeg når at få lavet min hyggestrømper volume 4 færdig, til jeg kan vise næste gang. Pas godt på dig selv. Ha' det rigtig godt. Hej!